Hej allesammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på Feeble Prison, og hvis I vil se mere herindfra, må I meget gerne smide et kæmpe like. Det motiverer mig i hvert fald rigtig meget. Og hvis I har nogle idéer til nogle fremtidige videoer, så skriv det endelig ned i kommentaren. Og lad os komme i gang. Vi skal ned og have solgt i dag, og der har jeg altså skaffet en hel del weed. Derudover så har vi også sugarcane til en mission, samt noget kaktus til en pallevagt, der er nede i kloakken, som vi skal have gjort i dag. Jeg har lige nu kun 1.000 på min konto, efter at vi ingen mad havde sidst, og jeg var nødt til at købe os en hel del mad. Så jeg skal ned og have solgt en del og få lidt penge på kontoen. Så jeg tænker lige til at starte med, der skal jeg lige have lavet det her om. Og hvor mange penge havde du nu, Gulle, på din konto? Jeg har 75 skud, så jeg chiller. 75. Så du behøves intet af det her. Har du noget om? Ja. Okay, der er ingen vagter. Vi tager bare det her, der er lige hernede under, ikke? Men det er lort. Nå, sælger man for værre her, eller hvad? Ja, det gør du. Okay. Lad os bare tage det whisky. Okay. Skal vi tage gear af, eller? Er der nogen vagter på? Nej, umiddelbart ikke. Vent lige, jeg tager mad. Ej, jeg magter ikke det der. Ja, det smutter. Please. Okay, super. Jeg skal ikke dø med det her. Brugt hele dagen på at skaffe det her. Det der sugarcane, det tager sin tid at skaffe. Åh nej. Okay. Der er rigtig mange her. Okay. Hvad er den bedste vej at tage ned? Vi tager bare træfarmen, fordi så kan vi også nå at kigge. Okay. Hvor meget brød har du? Jeg har en stack og 38, og så har jeg det der kaktus og sugarcane på mig. Jeg tror faktisk, at du kan se helvist en halv stik hernede. Og han der er nede. Åh, nej. Har han ikke? Nej. Okay. Så tænker jeg om, hvilken vej vi skal. Jeg tror, vi skal til... Hvad fanden? Hvad er det? Det højre her. Det højre, vi skal. Det håber jeg, det der. Er det burde være højre? Er det der? Ja, fordi BM er over mod Target selv, og Target er den her celle her. Nå, okay, ja. Burde det være lige til venstre her, at BM er? Ja, der er ikke nogen mekanik. Jeg kan slet ikke finde den rundt hernede i den her kloak. Den er virkelig, virkelig mobil. Pimpo. Hvad? Okay, de har ikke noget, Ah, okay. Super. Ja. Der står en mig, ja. Okay, og så skal jeg lige, kan jeg huske labyrinten? Er det ikke her? Det må det være. Jeg føler, jeg er forkert. Ja, jeg er forkert, ikke? Okay, jeg tror, jeg har gættet den rigtigt. Okay, så var det brød. Bum, bum, bum. Okay, jeg har 66.000 nu. Og så skal vi over til ham der pallevagt. Der må du altså også lige vise vej, fordi det tror jeg ikke engang, jeg kan finde ja, over. Ja, hvis jeg lige kan finde ud herfra. Jo, jeg ved ikke lige, hvordan vi kan klare ham der. Hvorfor han ikke følger efter os. Hvor var det, du kom fra? Vi kom fra venstre af. Venstre, gjorde vi? Ja. Eller nej, det var fra højre. Vi kom herover fra, ja. Jo, vi spørger den her vej så. Jeg skal bare herinde på enden. Men der er en egen gang. Så kan man bare høre det der keyboard. Jamen. Har du ham? Jeg tænker, at nej, du hedder lige at... du løb. Det er lige her. Du løber forbi. Men den her ting har han ikke. Jeg er ivrig nu. Har han ikke? Nej, han kommer. En stækbrød. Hey, okay, det kan vi også lige gå over og sælge bag. Ja. Altså. Nå, okay, nemt. Lækkert. Og så var det ikke helt dumt at gå efter det. Ja, derovre, der er pallevagt. Er det ikke det, han hedder? Jo, pallevagt. Og så kan vi endelig klare den. Jeg tror... Den er opdateret, nej. Jeg skal også lige lave det om til sugar. Eller hvad? Var han ikke herinde før? Jo, det var han. Jeg husker i hvert fald, at han var der en gang. Sådan der. To guldpoletter fik jeg. Dem skal jeg altså heller ikke dø med. Ja, altså skal vi lige gå hen med brødet først? Bro? Ja, lad os lige gøre det. Hvor meget kan man se en helstak hver år? Jo, skal vi gøre det? jeg bare lige tommer det halvdelen. Sådan der. Har du kun 30 på dig nu her? Så. Nej, jeg tror 30. Okay, super. Jo, det er den her vej, tror jeg. Jeg må huske, at det ikke er der. Er det her? Hvor er der en gang? Hvad laver han? Har han brød? Har brød? Brød? Ja, yeah, lige siger han brød. Ej, han når væk. Ej, han kan finde ud af, når han kunne ind, tænker jeg. Ej, jeg hader den her del. Nej, så falder jeg ned. Jeg hader den her del. Hold lige, jeg tror ikke, han nåede ind, måske. Det er virkelig ikke mit speciale. Ej, han nåede ind. Og vent lige, pas på. Jeg går lige tilbage til dig. Der er to arvinger, så. Er der? Ja. Men den ene, han kigger ikke. Så hvis vi lige kan snige os af den, måske. Nej, der er tre.
Oh, okay. Holy, oh, okay. Tag et selv. Hvor er tag et selv? Nej. Okay, okay, okay. Du må ikke fælde parkour her, så du dør dem, tror jeg. Nej, kan de ikke efter os. Jamen, de står bare og camper den. Det er ikke fair. Så vi bare gå ind med det tag et selv, og så kan vi bare se på hinanden. Så lad os gøre det, og så bare gå over og åbne poletter. Hvor er det? Hans celle er, den er... Den er her. Der. Altså, de her kloakceller, de er altså virkelig store. Det er helt sygt. Der er stor profit. I kan lige få lov til at se nogle af de her ting. Vi har i hans celle, vi har en diablok og 6 diamanter. Vi har masser af normale tools. Vi har masser af gear. Og så, hvor er det... Og så har han sit eget brød et eller andet sted. Nu skal jeg ikke huske det. Han gemmer det, gør han ikke? Måske... Nej, okay, det er... Nå, det er her. Han har nogle 6 stacks. Det er... Ja, det er jeg jo ikke her. Har du bare lagt dit også ind? Okay, så gør vi. Jeg har bare lagt så det hele. Så foretager jeg ikke det. Ja. Okay, vi skal over med... Hvor er den tætteste udgang? Jeg tror bare, det er den samme vej, som vi kom ned fra. Okay. Men jeg er helt lost hernede i kloakken. Altså, jeg ved slet ikke, hvor man skal løbe hen. Ej, nu fejler jeg det igen. Det kan jeg ikke finde det. Okay. Skal vi længere hen? Det der, det... Ja, en længere hen. Okay. Vi skal bare lige få klart en parkour her. Nu bliver jeg så lidt i tvivl om, er det den rigtige vej, der er? Nå ja, og hvis I... Det er lige her. Okay, super. Hvis I sælger en kloakcelle hernede, så skriv. Så skal vi lige se, om vi kan... byde på den. Jeg ved ikke lige, hvad sådan en er. Jeg tror, en kloakceller er en diablok hver, vist. Ikke mere i hvert fald. Tænker jeg ikke. Det kommer an på placering i hvert fald. Du skal ikke dø med de her guldpoletter. Lad os lige tage Marion Guy. Jeg kommer ikke op. Jamen, hvad sker der? Ej, okay, der er bare en nok der. Tryk det lækket bare, mand. Åh, her. Vi får spawn. Okay, lige derinde. Der er bare fuld kaos. Åh, Chili. Oh, jeg dør. Nej. Oh, jeg er 2 HP. Kom ind. Kom ind. Okay, super. Okay, jeg skal lige få åbnet de her poletter. Kom nu med noget godt. Det sætter ud. Yes, okay. Jeg fik lige emerald 22.000. Det er virkelig godt allerede. Kom nu. Okay. En diamant 7.250. Okay, det er virkelig, virkelig heldigt på et eller andet punkt. Altså, slår jeg dig. Jamen, jeg kan da opføre. Hvad er chancen? Det er bedre, er Der er ham der ikke min knockback har. Pas på. Altså, jeg slår mig for alle mulige ledninger, hvad jeg laver. Fuld kaos her. Og ham har et... Vent, der er en med Diagi her. Har du set det? Nej, hvorhen? Over ved min. Lol. Står ved ham dræber vi. Ja, ham dræber vi. Okay, vi skal... Ja, yeah. Ja. Jeg er lige nødt til at løbe ned og købe noget mere kylling. Jeg tror, han løber ud lige om lidt, så er det... Så er han død. Okay, sig lige til, at jeg er lige nede i shoppen. Ja, så var det jo løje. Han står stadig. Han skal sikkert over til træfarmen. Jeg løber derover. Ja. Oh, jeg var det godt løbt over. Ej, jeg kom lige til at købe en... Ej, han løber nok ikke ud. Alle sover herovre. Okay. Ja, nu. Slå ham ud. Han dør. Kom så. Ej, hvor er det fuld kære? Hvad sker der? Jeg fik de svar. Jeg døde. Jeg var fuldt kæreste der. Det var da forsøget værd. Men i hvert fald, jeg vil sige tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Vi fik ikke lige så den sidste stak brød. Det må gemmes til en anden gang. Da der var rimelig mange nede og campe. Men hvis I har lyst til at se mere herinde på Freakyville, smid meget gerne et kæmpe like, og så ses vi selvfølgelig bare næste gang. Hej alle sammen. Hej.